Psykiatrien, følelsernes holdeplads, det er nok svært at være i. Der er både håb, drømme, visioner, men samtidig også lidelse og død som konsekvens af ikke ordentlig hjælp. Men der er rigtig mange ting, der sker i psykiatrien. Der er meget forskning, der er meget udvikling i gang. Der er en kommende psykiatriplan. Men dilemmaet er også bare, at der er ikke nogen, der rigtig mærker, der sker noget. Og hvordan kommer vi ind til den her værdige psykiatri? Jeg vil sige tusind tak for alle de mange, der har sendt kommentarer og bud på prioriteringer i psykiatrien for at få en mere værdig psykiatri. Det bryder jeg videre med. Lige nu er jeg på vej til København, hvor jeg skal holde oplæg omkring fremtidens psykiatri. Men nu glæder jeg mig til at komme videre til oplægget og møde en rigtig masse spændende mennesker og få nogle nye inputs. Fordi det er også det, jeg gør, når jeg kommer rundt, det er, at jeg bliver klogere og klogere og får samlet mere og mere viden og får rigtig gode indspark undervejs, så man får nye perspektiver på tingene. Og så må vi jo alle sammen prøve at presse på, at der kommer til at ske noget reelt, så det kan mærkes hos alle, at vi får den her psykiatri i verdensklasse, som man jo har nået engang. Nu lyder det også lidt negativt det hele, men man bliver jo nogle gange lidt træt, men vi er nødt til at blive ved. Ja, nu vil jeg køre videre. Så er jeg på vej tilbage til færgen og snakket om fremtidens psykiatri, ved bedre psykiatri i København. Og der var heldigvis rigtig mange gode spørgsmål, og også i pauserne en god snakke, som igen har givet mig noget mere at arbejde videre med. Så rigtig godt, og der er allerede åbnet op for nogle nye debatter, og der bliver også nogle debatter til folkemødet, hvor jeg også deltager, hvor vi også kommer til at snakke om nye veje, og hvordan vi skal lykkes med det hele. Så lidt bedre humør efter at have mødt folk og haft nogle snakke og give stærkt noget mod på tanden på, at vi skal presse på. Der sker jo trods alt noget. Nu er bare spørgsmålet, hvordan det kommer til at ske. Og en af de ting, jeg sagde i dag, var blandt andet, at vi skal huske også at kigge på det basale. Altså at det hele grundvilkåret for, at vi lykkes med psykiatrien, det er jo også, at vi har flere og veluddannede personale, altså medarbejdere ansat i psykiatrien. Vi har ikke behov for store strålekanoner eller andre udstyr. Vi har brug for dygtige medarbejdere og flere af dem. Og vi kan sagtens finde flere. Vi skal bare kigge mere tværfagligt på det. Så kan vi sagtens lykkes med det. Så den holder heller ikke, når folk de kommer med det modsvar. Men selvfølgelig kræver det et god ledelse, godt arbejdsmiljø, stort fagligt niveau, hvor man har forskningsmiljø og uddannelse på højsædet, så kan det sagtens lykkes. Nå, nu skal jeg heller ikke miste færgen, så jeg hopper af.